Alle sammen, her er jeg med en pakke fra Speedliner, så jeg kan se, som jeg skal pakke ud. Så ja, lad os få den pakket ud. Så her har jeg min hjemmelavede brevåbner ud af fladjern. Okay, lad os se, efter vi kan gøre det smertefrit for den. Yes, yes. Det er den ene side. Den anden side. Der er jo lige lidt rundt. Tredje side. Og her er der ikke noget. Sådan noget. Derovre. Så vi skal åbne her. Så. What's more? Så, når vi da så langt, så jeg kan se her, indpakningsting også, okay, lad os så se, hvad har vi her, en luftfilterkasse, der ja. Og hvad har vi så? Vældig lidt. Hvad har vi så her? En pakningssæt til en motorblok. Hele motoren faktisk. For rims. De skulle komme fra Italien her. Så har vi her nyt hjul, så jeg kan se. Og hvad har vi så mere af interessante ting? Jo, så må vi se i den her kasse her. Her har vi så en kammerat. Yes. Og hvad har vi så mere? Her. Okay, det må være sådan rimelig nemmere at åbne måske. Okay, så har vi låst sættet. Super. Og altså mere i kassen. Nej, det var så det, jeg havde. Så vise jer, så smutter jeg igen.